Velkommen til Arabisk Academy og udgivelsen Enten Eller. Enten Eller er en interaktiv grammatikbog, som handler om nogle af de grammatiske valg, vi alle sammen foretager. Hedder det ligge eller lægge? Ternet eller ternede? En dansklærer eller en dansk lærer? I hvert kapitel får du en grammatisk forklaring, der kort ridser reglerne for emnet op. Det bruger man for eksempel i upersonlige konstruktioner, ved infinitivkonstruktioner og ledsætninger, mens vi bruger der ved ubestemt subjekt og passiv konstruktioner. Når du har læst forklaringen, er det tid til at lave øvelserne, hvor du skal vælge imellem de to muligheder. På startsiden kan du hele tiden følge med i, hvor langt du er kommet. Og her kan du også chatte med Kirsten eller mig, hvis du har nogle spørgsmål, eller hvis du vil øve dit dansk. Hvis du har en lærer tilknyttet, så kan du også få feedback på den lille skriftlige opgave, der følger efter hvert kapitel. Rigtig god fornøjelse.